for første gang er der sådan alvor fire generationer, der arbejder sammen. Og den her yngste curling-generation, som der måske er en lille smule anderledes og har nogle andre præferencer, end vores forældre havde, jamen de har nogle anderledes krav. Det, som vi kommer til at beskrive i vores foredrag og kommer til at snakke om, jamen det er simpelthen, hvordan man bygger bro som leder til sin ansatte, som der er lige begyndt at komme ud på arbejdsmarkedet og aldrig rigtig har fået smækket en dør i hovedet før. Det, som man også kommer til at få indblik i vores foredrag, jamen det er at blive bekræftet, men samtidig også afkræftet nogle af alle de her myter, man hører omkring unge, at vi er dovne og vi ikke har lyst til at arbejde. Hvis ikke vi kan møde ind kl. 10 og gå kl. 12, så har vi ikke lyst til at møde ind på arbejdspladsen. Og samtidig så får du også en lille smule indtryk i noget data, som der måske også sætter nogle refleksioner i gang, hvis du som leder har nogle udfordringer på arbejdspladsen. Og så får du nok også en lille smule en provokerende opsang af nogle lidt forkælede 24-årige drenge, som vi jo i bund og grund er. Det, som der også er vigtigt, det er jo, at man som virksomhed også følger med de her meget hurtige trends, som man begynder at se så småt. Samtidig også, at man jo som virksomheden muligvis også har nogle produkter, som der også henvender sig til et lidt yngre publikum. Det betyder jo så også, at derfor er det også vigtigt, at man får den her unge generation med ind på arbejdsmarkedet, fordi de også har nogle idéer og nogle værktøjer, de muligvis har fået med fra skolen af, eller noget helt tredje, som der kunne være et aktivt for virksomheden, så det ikke kun bliver den her irriterende omkostning, som der jo selvfølgelig også er forbundet med det, fordi det kræver rigtig meget som leder at skulle være leder og forældre for de her unge mennesker.